I den her video vil jeg lige forklare, hvordan man kan lave numeriske løsninger af differentialligninger i Inspire. Jeg har været på nettet og tyvstjålet et par differentialligninger, og det billede, vi kan se her, jeg er ikke lige helt sikker på, hvad det er, de dækker over, men det er vist en eller anden form for kemisk eksperiment, hvor vi har noget stofmængde, som aftager hen over tiden, i hvert fald for den ene af dem, den aftager via noget, der ligner noget eksponentielt aftagende, og så har vi noget andet stof, som først vokser, og så begynder det derefter så at aftage hen over tiden. Og det vi skal, det er, vi har to differentialligninger, en for hver af de her situationer. I det her tilfælde er det koblet, fordi den ene differentialligning afhænger af den anden. Og vi skal så løse differentialligningerne numerisk, så vi kan få et punktplot, og det her punktplot, vi så skal få tegnet, skal ende med at ligne det, vi har her, så det ligesom afspejler virkeligheden. Her har vi differentialligningerne. Vi har en differentialligning for en variabel v. Den ser bare ud på den her måde, minus 0,008 gange v, og vi har også en startværdi for den. Bemærk, at den her var en simpel differentialligning. Det er jo faktisk en differentialligning for eksponentiel vækst, mere specifikt aftagende eksponentiel vækst, fordi konstanten her er negativ. Så det kunne jo meget vel være den differentialligning, som beskriver den her brune kurve. Må ikke det er det? Så har vi en differentialligning for z-variablen. Og det er her, hvor det koblede det opstår, fordi vi kan se, at z afhænger af v. V i sig selv har ikke noget med det her at være koblet at gøre. Det er z, der ligesom kobler de her to differentialligninger sammen. Så vi ender faktisk med at have et system af to koblede differentialligninger. Og for z har vi også en startværdi, det skal vi have. Eulers metode, som er den, jeg tager udgangspunkt i, er den simpleste. Eulers metode siger, at når man skal udregne en værdi, så skal man tage fat i den forrige værdi og lægge h gange tangenthældningen til. Tangenthældning, det er jo det samme som den afledede, det vil sige det samme som v-mærke og z-mærke, og det har jeg beskrevet hernede. Så den næste værdi af v, den får vi ved at tage den forrige værdi af v plus h gange tangenthældning. Og tangenthældning er jo netop v-mærke, som vi har skrevet her. Og ligeledes for z, når jeg skal finde den næste værdi af z, så tager jeg den forrige værdi plus h gange tangenthældning. Og tangenthældning, det er jo bare differentialligningen for z, og den har vi så til at stå lige her. Så har vi h, det er en skridtlængde. Det er sådan set den, der fortæller, hvor langt der er imellem hver af de her tangenthældninger, vi beregner. Og der er ikke en regel om, hvilken værdi h skal have. Der må man prøve sig lidt frem. Jo mindre h er, jo mere præcis bliver ens iterationer, altså ens løsninger. Men det betyder ikke, at man bare skal vælge en værdi af h, som ligger tæt på 0. Det kan nemlig godt ende med at give rigtig, rigtig mange iterationer, altså punkter, man skal arbejde med. Værdien af t, jamen den springer med værdien af h, så hvis nu vi arbejder i sekunder, hvilket det så ud til, vi arbejdede med her, jamen så starter vi til tiden 0 sekunder, og så springer vi så med 1 sekund af gangen. Så lad os prøve at se, hvordan vi så gør det her. Det første vi skal, jeg deler lige min side i to, og så skal vi have lister og regneark herover. Kom så. Så kunne det være en idé at have en søjle, hvor man lige tæller, hvor mange iterationer man har gang i. 0, 1, 2 og så videre. Og så skal vi have vores værdier af t. Lad os kalde den for t-værdi. Og vi starter til tiden 0. Den næste værdi af t kan jo selvfølgelig bare sige 1, fordi vi lægger 1 til hele tiden. Men hvis jeg gerne vil ind og ændre den her værdi af h og sætte den ned til en halv, eller sætte den op til 2, så det er en god idé, at jeg udregner t-værdierne ved hjælp af en lille formel. Det gør man ved at skrive lig med, og så fortæller jeg, at den forrige værdi af t, nu følger jeg den formel, der står hernede, den forrige værdi af t, den finder jeg i søjlen, eller i cellen B1, og så skal jeg lægge h til. Og så kan jeg, når jeg har skrevet den kommando en gang, så skal jeg lige have sat min mus det rigtige sted. Nå, det ville den ikke endnu.
det kan være, det kommer bagefter. Nå, lad os udregne nogle værdier af V og Z. Så lad os tage nogle V-værdier. V-værdi. Og dens initialværdi, altså startværdi, den starter vi lige med at skrive her. Og så kan jeg følge formen, der står her, at når jeg skal have den næste værdi af Z, jeg skriver lig med, så skal jeg tage den forrige værdi, den næste værdi af V, så skal jeg tage den forrige værdi af V, den finder jeg i cellen C1. Dertil skal jeg lægge H gange minus 0,008 gange, og så den forrige værdi af V, det var stadigvæk cellen C1. Sådan der. Og lad os lige tage Z-værdierne også. Sådan her. Starter med at indtaste min initialværdi, den var 0. Og den næste værdi af Z, jeg skriver lig med. Og så følger jeg formen hernede. Det er jo den forrige værdi af Z. Den havde vi heroppe i celle D1 plus H gange 0,008 gange parentes. Skal jeg have den forrige værdi af V, det vil sige den jeg henter i rækken heroppe. Det er så C1 minus den forrige værdi af Z. Den havde vi lige der. D1. Sådan der. Her har vi så værdierne efter min første iteration, som man kalder det. Det vil sige første gang jeg har brugt Eulers metode her. Så skal vi videre. Det kan være, at vi lige skal lave lidt flere iterationer her. Lad os prøve at gå... Hvorfor vil den ikke virke her? Sådan der. Lad os prøve at gå ned til... Lad os prøve at lave 100 iterationer. Sådan der. Og så gør vi det også lige herover. Den første række her, den skal ikke med, når vi markerer lige her. Og det er fordi, vi har bare indtastet tallene selv. Det er først hernede, det kan man se nede i bunden, der skal stå det der lig med, og så den lille formel, vi har anvendt. Sådan der. Og så går vi også lige så langt ned. Op til 100 iterationer. Sådan der. Så lad os indsætte en ny side. Diagrammer og statistik, så skal vi have vores værdier af t hernede. Og her, vi kan starte med v. Og så højre klik, tilføj y-variabel, så skal vi også lige have vores z-værdier med ind. Det ligner jo ikke helt det, vi har på det her billede, men bemærk, at her der går de altså også op til næsten 700 sekunder. Så det fortæller sådan set bare, at vi har ikke lavet nok iterationer. Lad os lige smutte ned i bunden her. Lad os tage den her med ned. Sådan her. Vi skal have lavet nogle flere iterationer, så jeg markerer lige her. Det er ikke nødvendigt, at det er 3. Jeg kan godt bare lige tage... Jeg er lige nødt til at have 2 med, for ellers så ved den ikke, hvordan den skal udregne de her iterationer, for der står ikke nogen kommando der. Så går vi lidt længere ned. Vi kan prøve at gå op til måske 300 iterationer. Når vi skal lave så mange iterationer, så skal han bare lige have lidt tid til at beregne, så når jeg giver slip her, så går der altså lige et stykke tid, jeg har givet slip. Okay, det gik faktisk ret hurtigt. Eller det kan godt tage lidt lang tid, før den laver de her beregninger. Vi skal lige rette til. Det er tilstrækkeligt, at vi bare går ned til t-værdi og lige retter. Bemærk, nu begynder det mere og mere at ligne situationen, vi har herovre. Og sådan kan man så fortsætte. Vi kunne gå op til at lave 500 iterationer, eller måske helt op til 700 iterationer, så vil vi få noget, der rent faktisk lignede det her ret præcist. Og det er jo det, man gerne vil. Man har noget data, altså nogle faktiske målinger, det er så det, de her de repræsenterer, nogle faktiske målinger fra et eller andet eksperiment eller forsøg. Og så har man så nogle differentialligninger, som skal afspejle den her situation. Og så kan vi gå her ind i Inspire og lave en numerisk løsning ved hjælp af Euler. Og så kan vi bagefter gå over og lave et punktplot, og så se om det afspejler virkeligheden. Hvis nu jeg havde det faktiske data herfra, jamen så vil jeg indsætte dem i en anden søjle herover, og så plotte det sammen med dem her. Så vil jeg nok lige plotte z-værdierne, altså den numeriske løsning og de målte værdier, dem vil jeg plotte sammen i et
og så vil jeg lave et punktplot for V-værdierne, både den numeriske løsning her, og så også de faktiske værdier, så jeg bedre kan sammenligne dem. Så, yes. Men det er altså sådan, vi kan anvende Eulers metode i Inspire.